God dag og velkommen til ugens debatindlæg, som handler om aktiv dødshjælp. Vi har fået en fortaler og en modtaler af aktiv dødshjælp i studiet, da diskussionen omkring det for nylig er blevet aktuel igen. Velkommen til jer. I denne uge har vi den uhelbredelige syge patient Rosa i midten af studiet, som har en tumor i hjernen. Rosa har kæmpet med det i lang tid og ønsker derfor aktiv dødshjælp. Det er derfor i dag, at fortaleren og modtaleren til aktiv dødshjælp til sidst skal blive enige om Rosa skal have dødssprøjten eller ej, og derfor har fortaleren fået en ja eller nej knap. Først en smule fakta. Aktiv dødshjælp hedder også eutanasi, der kommer af ordet god død, hvilket indikerer, at det hele handler om at hjælpe et andet menneske til at dø, og det oprindeligt skal opfattes som uskyldigt. Oftest taler man om at hjælpe et uhelbredeligt sygt menneske til at dø, men en sådan handling opfattes på mange måder. Aktiv dødshjælp adskiller sig fra mord og drab, fordi den syge selv er kommet med ønsket om at dø. Aktiv dødshjælp bliver diskuteret meget, både inden for religiøse, etiske og moralske, lovgivningsmæssige og naturvidenskabelige vinkler. Der findes selvfølgelig en masse forskellige aspekter af den sag. Efterhånden er lægevidenskaben for eksempel blevet meget udviklet, og er blevet i stand til at holde et menneske kunstigt i live i årevis, men hvor livskvaliteten ikke er særlig god. Dette har så i mange tilfælde ført til aktiv dødshjælp, hvor lægen med eller uden patientens samtykke har taget patientens liv, oftest ved hjælp af en overdosis af smertestillende medicin, hvilket tit gør det lovligt, da smertestillende medicin jo ikke er direkte dødeligt. For et eksempel er aktiv dødshjælp lovligt i Holland. Fortaler, kan du fortælle os lidt om aktiv dødshjælp i Holland? Så hvis loven skrifter på, at flertallet blandt borgerne generelt burde have stor medbestemmelse i samfundet, hvorfor er det så ikke tilfældet her? Med det skal det dog siges, at passiv dødshjælp er tilladt i Danmark. Og her er det egentlig mest den psykologiske forskel, der adskiller aktiv dødshjælp fra den passive. Det er for eksempel lovligt, at en dansk læge efter patientens ønske undlader en livsforlængende behandling. Og her giver man i mange tilfælde for eksempel morfindrop. Man kan altså sige, at hvis der var tale om aktiv dødshjælp, ville patienten få hjælp til at dø. Hvorimod ved passiv dødshjælp får patienten fjernet hjælpen til at leve. Hvad mener I om det? Det ser ud som om, at vi er kommet til en konklusion, og de er blevet enige om, at aktiv dødshjælp skal legaliseres. Deltagere, vær så god og trykke på ja-knappen, sådan så at Rosa kan få aktiv dødshjælp. Det var alt for debatten her i aften. Tusind tak fordi I kom.